Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Journeyman. Vi er stadigvæk i Ukraine i klubben Metalist 1925. Kharkiv. Og det går sådan rimelig. Vi har ikke lavet nogen transfers eller noget siden sidste afsnit, men vi har spillet en del kampe. Vi ligger nummer 2 i ligaen, lige efter Volyn og Avangard. Og hvordan er det så gået? Jo, vi så de to første kampe. Så har vi spillet mod Pattaya, vandt 3-1. Jaroslav scorede et mål, og et flot i slagsen faktisk. Og det gjorde Sergej Kostyuk og Maxim Jamolenko også. Så spillet mod Avangard, der stod udgjort. Kostyuk scorede. Så tabte vi til Hirnyk. 1-0 tabte vi desværre. Og så har vi et liv. Der stod vi 2-2. 0-0 mod Obolon. Og Ruk vandt vi 3-0 over. Sergej Kostyuk scorede 2 mål i den kamp. Rigtig godt. God indsats. Han spillede rigtig godt indtil videre. Så stod vi... så kom vi til et lidt vildere kamp. Det var en... pokalkamp, hvor vi desværre røg ud efter straffespark. Vi er ude i 22 straffespark, altså 11 til hvert hold, før vi røg ud. Der var kun blevet brændt 3 gange i straffesparkkonkurrencen, og så røg vi ud. Det gjorde lidt nas. Så spillede vi med Kulos. Her var vi 2-1. Roman Dytko og Rally scorede. Og så stod vi 0-0 med Cobra, en af oprykkerne. Så i dag skal vi spille mod Cirka, Krupvinski og Sumy, som ligger heldigvis nummer 8 og nummer 7. Så det burde være to overkommelige kampe, vi skal spille. Hvis vi ser lidt på truppen, så er de fleste af de spillerne det er i ret god form. Jeg tager lige sådan en hurtig udtalelse. Jeg prøver på at rotere sig sådan rimeligt, så vi kan få så mange som muligt i spil til de her kampe. Jaroslav starter ind. Jamolenko skal også ind. Sådan der. Det går meget bedre end en forventning i forhold til bestyrelsen i hvert fald. Så det er jo faktisk rigtig dejligt at se, at vi gør det bedre end vores forventninger fra omgivelserne. Om vi rykker op i år, det må vi lige se på. Det kan godt kunne blive svært. Det er der ingen tvivl om. Men vi går det efter det. Selvfølgelig gør vi det. Og så må vi se, om vi har muligheder for det. Hvis vi rykker op i år, så tror jeg, det måske er på tide, vi tager videre. Men vi spiller, jeg tænker, at den her song spilles færdig. Og så må vi se, hvordan det ser ud efter det. Så. Men kampen mod Cirka starter nu. De ligger nummer 8. Vi er rimelig favoritter i kampen. Så det skulle være muligt at få en sejr. Det skulle være muligt. Men der er intet i den her verden, der er umuligt for nogen. Sådan der. Yes. Så er vi klar. Jeg skal lige have fart lidt ned. Sådan der. Kostyuk starter på toppen. Han har faktisk spillet nogle rigtig gode kampe. Det er godt at se. Krev på midtbanen har også spillet rigtig godt. Så jeg har min grundstamme, den er der endnu. Og så må vi se, om vi får behov for at udvikle mere på den. Sekuko. Karif var tæt på at score. Så er det hjørnespark. Sekuko skyder ind over manden. Det var ikke til noget. Topolov. Jaroslav. Det går ikke lige helt. Vi skal op for langt mere. Vi skal også have en positiv attitude. Vi skal lidt længere frem på banen. Jeg kan allerede se nu, at det begynder at...
Bykop. Osraki. Når er Benko. Kom nu. Der er ikke så meget forspil. Tak. Uff. Ja ja. Tæt på. Shetnov. Shetnov. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Kom så. Sobolov. Krajev. Tsegoku. Yamolenko. Topolov. Tæt på. Tsegoku. Topolov igen. Helt ud til kanten, så er den der. Kovalenko. Ligger den indover. Okay, hvad... Det er en lille gengivelse, det her. Hvad skete det der? Jeg tror simpelthen, man prøver på at lave en... Okay. Ja, hvorfor ikke? Det er så meget mystisk ud. Jeg synes lige, at de har lavet en opdatering til det spil, og det ser ikke særlig godt ud. Sådan der, mand. Kræv. Ej, de har lavet en opdatering af, hvad hedder det? Det hedder Match Engine, altså det, der styrer sådan selve kampen, og hvordan de bevæger sig på banen, den er opdateret. Og jeg har læst nogle steder, at den laver sådan nogle mærkelige ting engang imellem. Og især målmænd, der blev dårligt, det har jeg også nævnt før. Så kommer der sådan et flyvende saksespark fra siden af, som rammer en stolpe. Det ser det spøjst ud. Så er den der. Kovalenko. Så ligger den over. Krysjuk. Score. Jamen, det er smukt. 2-0. Op på andenpladsen. Sådan. Fornemt. Krev. Topolov. Sengoku. Yamolenko. Sådan der. Suk. Det kan indover. Og Yamolenko scorer til 3-0, mand. Altså, de begynder at gå godt nu. 13 skud første leg. 6 på mål. Det er altså en ganske hæftig statistik. Sådan. Smukt spil. Ej, han kunne være meget tilfreds med. Sådan der. Sjætner. Suk. Topolov. Krev. Jaroslav. Så skal vi sætte farten en lille smule op. Der er ikke nogen grund til, at vi sidder og kigger på det her. Alt for lang tid. Sengoku. Tæt på. Ja, skal vi have en lige en udskiftning? Topolov ryger ud. Sætter vi Terzi ind. Så længe siden han har spillet. Pospilov. Roman Dytko. Nej. Højkant. Bruninho. Ja. Lige får lidt variation, lidt rotation i truppen. Tænker jeg, det vil være... Hvad fint det er for. Kovalenko, Yamolenko. Krev.
Skal der skydes? Hans... Terzi var tæt på. Kosyuk er nogen skadet. Sætter vi Dytko ind i stedet for. Suk. Terzi, Karev. Karev igen. Spiller videre. Ud til kanten. Herned. Sådan der. Ligger den over. Terzi. Sengoku. Krev. Terzi. To gange der. Puha. Det ser fornuftigt ud. Det gør det. Der var det tæt på. Rally kom ind. Og... ja, det må også være det. Kovalenko. Krev. Kom så og spil den over. Dytko prøver at samle op. Han får den ikke lige helt med. Kom så, ned takken. Der kommer slet ikke noget pres på dem. Altså, det kan godt være, at jeg fører 3-0, men derfor skal I stadig lige tage det sammen. Ikke rigtig koncentration her. Det... helt frem til Dytko. Det er ganske godt. Der er ikke nogen med derinde. Sengoku. Yamolenko. Froninho. 27 skud i kampen. Jeg har fundet noget, der virker her. Det er da helt sikkert. Den er væk. Ja, nu må vi godt flotte af, så vi kommer videre. Sådan der. Smukt spil. Det var det, man kalder en rigtig god kamp. Ganske fornuftigt. Nogle spillere, der virkelig spiller godt. Kosyuk er skadet 1-3 dage. Krev, han spillede en sindssygt god kamp. Det var der faktisk flere spillere, der gjorde. Jeg tænker også, at en syg, han kan også blive... spiller sindssygt godt. Han spillede ellers godt. Bondar spillede også en fornuftig kamp. Godt lige at få rost nogle spillere. Får man også lidt mere tillid fra sine spillere. Der er ikke så mange i truppen, der støtter mig endnu, men det skal nok komme. Det er ingen, det er ikke nogen tvivl om. Godt, næste kamp det er Sumy. Et hold, der ligger nummer 5. Lige rykket lidt længere op. Så det kan godt gå hen og blive måske en lille smule mere spændende end den første her. Men det finder jeg nok ud af. Så gælder det kampen mod Sumy. Vi laver en enkelt ændring. Vi har sat Yarmolenko ud. Vi skal også se. Yarmolenko skal spille. Jaroslav har skiftet ud også. Så der kommer lidt få ændringer i truppen. Op til den her kamp her, fordi der har været lidt træthedsspor, men det er kun lige min højre kant, og så en angriber, der blev skadet efter kampen, der blev skiftet ud. Vi skal fortsætte den her gode stime ind i. Vi spiller ganske fornuftigt, og det tænker jeg bare, at vi skal selvfølgelig fortsætte med.
Sæt altså lige kun hans nøgle, fordi jeg godt blive lidt langt. Sådan der. Kom så. Dytko, Sengoku. Skal spille videre. Topolov, Sengoku, kom så. Poninho. Det er godt spillet, mand. Sådan. 1-0 efter 1 minut. Hvor er det vigtigt. Ja, så er vi i gang. Vi lægger nummer 1 nu. Nu begynder spillerne også at lære hinanden at kende og sådan få en god spilforståelse. Det betyder også noget. Kovalenko. Topalov. Krev. Dytko. Jamalenko. Hvad tager på? Kom så. Forlanger lige lidt mere. Poninho. Krev. Dytko. Så. Det er smukt. Anden mål af Sengoku. Stolpen. Sådan der. Smukt spillet. Frispark. Den rammer lige i overliggeren. Målmanden havde set, den var væk. Det var fint nok. Man, rammer overlæggeren, de er også lige på kanten. Ganske fornuftig første leg, det må jeg sige. Kan kun være tilfreds. Bondar. Sådan der. Suk. Krev. Tæt på. Det er tæt på. Det er tæt på. Kan vi lige forlange lidt mere? Vi skal udbygge den her føring her. Vi skal opskåre flere mål. Ref kom ud, og så sætter vi tærs ind. Jeg tror, vi sætter med den nye ind. Ser fornuftigt ud. Det er udmærket. Skal lige nysse. Dytko. Spil den videre. Det er tæt på. Tæt på. Skal vi lige koncentrere os her til sidst. Vi har mistet første pladsen igen. Desværre. Vi får også en del gule kort nu. Nu skal vi til at passe på her. Postpilot, du kommer ind. Sådan der. Jeg skal lige passe på her til sidst. Der er endnu rundt til træk et rødt. Den er væk. En sikker 2-0 sejr. Det er jo ganske fornuftigt. Sengoku. Tassi. Nej. Morasio. Tæt på. Ja. 2-0. Ganske fornuftigt. Sådan der. Meget tilfreds. Meget, meget tilfreds. Jeg kan sådan ikke være andet, jo.
Shatnovs kontrakt blev forlænget et år. Han er 36. Ja, det må jeg sådan være. Shaguro spillede en sindssygt god kamp. Er du gal, mand? 2 mål. 2 ganske udmærkede mål, må man sige. Det betyder det, at vi ligger nummer 2 i ligaen. Vi er på vej. Det går ganske udmærket. Og så må vi se, om vi ikke kan nærme os en oprykning den gang. I stedet for lige at være ude i playoff og rydde ud der. Det var godt nok ærgerligt. Men det finder vi ud af snart. Nu vil spille videre. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med her i afsnit 8. Håber I ser med i afsnit 9. Hvor vi måske kæmper lidt mere med om oprykningen. Der er vi nok lidt længere fremme i sæsonen. Men det må vi se på. Tusind tak, fordi I så med. Kære det godt. Hej.